For mange mennesker i dag, der er Dyrehaven nord for København et åndehul. Et af de få steder, man kan tage hen, hvor man oplever noget, der ligner rigtig uberørt natur. Helt uberørt er Dyrehaven jo ikke. Og når vi ser på Philipsens billede, så er det heller ikke den side af Dyrehaven, han har ville skildre. Der er regulære veje, vi ser huse i baggrunden. Så det er slet ikke den drøm om den uberørte natur, der har drevet ham. Han er kommet en efterårsdag, hvor solen har skinnet, og hvor de mange farvenuancer, der er stadig grønt, men der er også de rødbrune farver, og der er sollyset, der falder mellem træerne, der har optaget ham. Det er sådan et øjebliksbillede, en enkelt situation grebet ud af et længere tidsforløb, og så er det fastholdt, sådan så vi stadig den i dag kan fornemme, hvordan det har været, da han stod der. Det er en anden opfattelse af den omskiftelige natur, end den, som for eksempel Købke havde, da han stod og malede ved Sortdamssøen nogle år før.